Eskild og spørge Eskild, hvor har vi nu ham her placeret? Har vi ham i van- og truckklassen, eller har vi ham et andet sted? Og nej, siger Eskild, han er i Street Machine-klassen. Det er naturligvis ikke van- og truck, det her, det er et ægte Street Machine. Og ja, det er Walter her, der kommer med en kanonseddel til mig. Det er en 69'er, en GMC-truck, det er en C15. AKA First Blood, Pro Touring Truck, bygget i Danmark. Over 4.000 timer har det taget at lave den her. Og nu skal jeg prøve at rense op, hvad der står her. Det er jo på engelsk det hele, og det er dagens derpå, og jeg er ikke briller, jeg kan sagtens spille på noget. Motoren er en 502 tommers kubik, og det er altså en 8,2 liters motor. LNC Truck Body Parts, 67 GMC front and hood, smooth strip rail, paint is Torque Red Dupont B908, EZ EFI Fast Fuel Injection System, Mark Performance, Polish, MSD, Head Tower Cap, BE Cool Radiators, Hetman Headers with ceramic metallic coating, Flowmaster Mufflers, her, den er der, yes, og Unistop Performance, Rack and Pinion, 2x Red Top Optimal Batteries, og Urban Gear Pro 3 serie Racing 276 gear 243 og 30 tæt. Hold da kæft, mand. Det går jeg bare ikke ved til alt det her en anden gang. Tur på 700. 2200 Stalspeed Converter. Wilwood bremser. Boxed brake. Asanti wheels. Så er der airride på den. Må vi se det? Er der airride? Det vil vi se. Så er der right take, right på. Det er helt vildt der, men det er dommerne, der skal jo vide, når de kigger autometer, instrumenter. Sådan, yes. Så kører vi med klatten. Buffalo læderkabine fra sadelmageren. Bed floor raised 7 American Bedwood PVC. Og så tak til Dennis. Det er da god nok. Tak til Dennis Løvgren for al hjælpen. Og det er altså over for hovedtoning herovre, at det der super eksemplar af en Street Machine truck er dukket op. Det er rigtig, rigtig flot. Ingen tvivl om det. Vi går over og se den på standen derovre, og jeg kan garantere for, at vi vide lidt om den er til salg, eller hvordan man laver sådan en, eller hvad sådan noget koster, og hvor man får det fra. Så er de helt klar til en snak over hos Rudetoning. Det er der slet ikke tvivl om. Ja, dommer, har I set, så er det helt fint. Jeg skulle måske lige bede publikum op. Kan I ikke trække helt ud til røde store derovre? Først og fremmest så skal dommerne være her, og så skal alle kunne se, og det kan vi bedst, hvis I holder jer helt op langs med siden derovre. Jo, se detaljerne. Den kører lige ind på plads. Ikke en ridse efterlader den, når den kører ned. Jo, det er bare en detalje, der ved noget det der. Sådan. Jeg gør lige det. Det kunne være fedt.
bare, det er meget sjovt. Ja. Ha' det lidt på video, ikke? Ja. I stedet for billeder. Jeg tager et mindre kursus. Jeg slår i vandet fra taget lige ned i motoren. Så kan du bare få lov til at gå det. Alt. Nice. Markus spiller top nice. Og den kommer ikke fra den grønlandske eje. Ja, det er. Ja. Camperen. Vi lige sætte alle for.